Karibu, Tanzania. Velkommen til Tanzania. Det er så her på den her bakke, jeg bor, med den her fantastiske udsigt. Og ja, det er Rwanda, vi har lige derovre på den anden side, over de bjerge, I kan se derovre. Så der kan vi altså se over, når vi hver morgen går herop. Men lad mig lige vise jer rundt her på mit lille landsted. Lad os starte med at gå herop. Jeg kan lige starte med at vise jer vores udendørs toilet her. Værsgo på komme ind og kigge. Det er sådan et udendørs toilet i Afrika. Det er faktisk et af de bedre, dem her. Men altså, når man så ser ud på den her udsigt herude, altså så kan man godt sidde og læse nogle andre sandblad herinde, hvis det skulle være. Nå, lad os gå indenfor og se, om der er nogen hjemme herinde. Det her, det er så mit lille rum, der hvor jeg bor. Kom indenfor. Det er så her, jeg bor. Kom indenfor. Jeg bor helt rundt. Ja, det er så mit skrivebord, hvor jeg arbejder hver dag. Ja, vi har lidt gæster her i dag. Nå, lad os begynde at se, om Else hun er hjemme. Ja, det her, det er der. Hun er en af vores køkkenpiger. Her har vi så Else. Det er så hende, jeg arbejder sammen med. Mwalimu Else, som vi kalder en lærer Else. Og hun er ved at lave noget regnskab, tror jeg, over det her byggeri, som vi er ved at lave herude. Okay, jeg må også hellere se at komme på arbejde. Take me home, Bombay Road, to the place where I belong. Kawa City on the hill, take me home, dusty road. Please have a seat. Okay, now we have to finish our solar system. And here we have, I think it's Jupiter, and you need to put more paper, more paper, more paper, at least 5 times. Ja, her er vi så hos slagteren i Afrika. De er så lidt ved at partere en ko her. Og hvis vi lige kigger herover, så kan vi så se tarmene, de hænger der, klar til at blive spist. Og heromme bagved, der har vi så mavesækken, som også er et yndet spise her i Afrika. Det er ingen problem, da. Nej. Det bliver spist det hele her. Men mørbræd og sådan noget, det kan de ikke finde ud af at skære ud hernede, så det bliver bare brugt som småkød. Så, Og så har vi så lige herovre, der står han så og hakker løs på kødet over. Det ser meget hygienisk ud her. Karibu, Tanzania. Welcome, Tanzania. No, I'm the only one speaking. I speak. You just be quiet. Welcome in Tanzania. Yeah, I'll say it. You just you. Yes. Let's go. The code now, yes. Okay, nu skal jeg så ind og have en afrikansk folkeskoleklasse her, så kom med herind.